Anne og Bjarne. Velkommen til det her møde. Vi har indkaldt jer her til et møde, fordi vi har lagt mærke til, at I har nogle konflikter her på arbejdspladsen. Og det er meget vigtigt, at vi får løst det her problem. Til at starte med, så vil jeg gerne sige, at det er meget vigtigt, at vi lytter til hinanden og er med i den her samtale. Så derfor vil jeg gerne bede jer pakke jeres computer lidt væk. Tak. Og Anne, hvordan ser du på konflikten? Lige nu er det jo sådan, at jeg har fået til opgave at oplære Bjarne. Og det synes jeg er rimelig frustrerende, fordi jeg seriøst har vildt mange opgaver på mit bord lige nu. Jeg er allerede totalt tidspres med at nå alle mine deadlines. Jeg synes, det er vanvittigt, at jeg har fået til opgave også at skulle oplære Bjarne. Og jeg kan godt se, at det giver mening, at det er mig, der måske har fået opgaven, fordi jeg er en af dem, der har været på kontoret længst tid, og derfor har rimelig god kendskab til det. Men jeg kan ikke se, hvordan den opgave er lidt hos mig. Tak, Anne. Og Bjarne, hvordan ser du på den her konflikt? Ja, altså jeg har jo for det første er jeg ankommet til den her afdeling med egen fri vilje. Det er jo ikke noget, jeg selv har bestemt. Der er jo nogle ledere, som åbenbart har set sur på mig og sagt, at jeg skal herhen. Og i den forbindelse så forventer jeg jo, fordi jeg prøver virkelig at komme med et åbent sind, og så forventer jeg jo, at blandt andet Anne, hun ligesom byder mig velkommen og tager imod mig positivt og gerne vil oplære mig. Det kan godt være, at hun ikke har tid, men det der med, at man ikke bliver oplært, så føler man sig altså nedværdig og såret. Så derfor føler jeg mig simpelthen ikke velkommen på den her kontor lige nu. Tak for jeres åbenhed. Det her er et problem, vi har stået på i et stykke tid, men for at få bedre forståelse af det her problem, så vil jeg gerne spørge jer, hvornår startede den her konflikt? Altså, jeg vil sige, jeg vidste jo godt, at Bjarne han skulle komme her til afdelingen allerede for måske over et halvt år siden. Men ja, altså problemet startede nok, da Bjarne han begyndte at sende mig utallige mails allerede for, jeg vil tro 3-4 måneder siden, at han begyndte at sende mig mails hele tiden, om hvordan han synes, at hans oplæring var mangelfuld. Så ja, den startede nok allerede der. Ja, det jeg synes, den startede allerede for, da den første aftale den blev aflyst. Jeg føler ikke, det er okay, at man kan aflyse en oplæringstime, for jeg kan jo ikke rigtig arbejde, når jeg ikke ved, hvad jeg skal lave. Nå, Bjarne, hvordan tror du så, at Anne har det med den her konflikt? Jeg tror altså, at Anne hun har det mega nemt. Jeg ser hende hele tiden drikke kaffe sammen med de andre kollegaer, og altså, det virker jo til, at hun ikke har noget at lave, så jeg kan ikke se, hvad problemet ligger i, at hun ikke kan oplære mig, fordi hun drikker altid kaffe, hun snakker altid om, at hun ikke har så travlt, at jeg hører. Anne, altså hvor mange parter synes du er del af den her konflikt? Parter af konflikten, altså det vil jeg kunne sige af mig og Bjarne, altså det er en situation mellem mig og ham. Nej, det passer altså ikke det der, fordi hun har jo inddraget alle kollegaerne på kontoret. Hun har jo både bagtalt mig og snakket om, hvordan jeg overhovedet ikke kan finde ud af at gøre ting og ting. Bagtale, det vil jeg sige, det er et meget voldsomt ord at bruge. Altså jeg vil indrømme, at jeg har drøftet det med nogle af mine andre kollegaer, fordi at jeg har fundet det meget nærmest som et hårdt angreb mod mig personligt, men jeg har ikke bagtalt dig. Jeg synes, at for at få løst det her problem, så er vi nødt til at have en fælles målsætning, og vi kan alle sammen anerkende, at den her oplæring, det har været en af grundene til jeres konflikt. Så derfor synes jeg, at vi skal finde en fælles målsætning inden for den her oplæring. Jeg kan forstå, at I begge to har været dybt uenige, men for at kunne nå i mål, så er vi nødt til at kigge på det første skridt af en løsning. Så det tænker jeg, at vi lige kan brainstorme lidt. Hvad er du blevet bevidst om, og hvad vil dit første skridt være til en løsning? Ja, altså jeg er jo faktisk blevet bevidst om, hvor travlt Anne hun til synligheden har. Og derfor synes jeg faktisk også, at jeg sidder og tænker lidt over under det her med, at det var en god idé, fordi jeg mangler min oplæring, og for ligesom vi kan komme videre, så synes jeg faktisk, at det var en god idé, at vi sætter en grænse eller en frist for, hvornår den her oplæring senest skal være afsluttet. Ja, altså rent praktisk, så vil jeg sige, at jeg har jo så mange opgaver lige nu, at jeg kan ikke sætte en begrænsning på, hvor lang tid jeg kan have til det, fordi dem er der uendeligt af. Så måske vil det hjælpe at sætte en fast tidsramme per dag for, hvornår vi har oplæring, så jeg ved, at efter den tid, så har jeg tid til mine egne opgaver. Tusind tak for begge jeres input. For at vi kan nå i mål og også sikre fremtiden, altså det bedste fremtidige arbejdsmiljø for jer begge to. Kunne det så være en mulighed, at vi aftaler faste tider, hvor vi har oplæring? Det kan fx være fra 9 til 12 hver morgen, og så lægger vi en plan for, at det skal være inden for 3 uger. Så om 3 uger, så er oplæringen egentlig færdig. Ja, det synes jeg faktisk er fint for mig. Det kan. Altså,